stadig så givet i Frederikshavn og har fået til opgave at strikke en historie sammen omkring Helfride Rebecca Jensen, født Nipper. Og den første dag får vi nogle spørgsmål, som vi skal lave, hvor vi skal svare på, hvor og hvornår Helfride er født. Beskrive familiesammensætningen i 1930, da Helfride Rebecca Jensen levede. Og hvordan forsørges familien efter, at Helfride bliver enke. Og det sidste spørgsmål er, hvordan Helfride får økonomisk hjælp. Og vi har fået udleveret dødsattest, dødsattest og en ansøgning omkring hjælp fra staten. I går var vi på Stadsarkivet og blev præsenteret for de fire spørgsmål. Og i dag har vi fundet svaret på det første, som er, hvor og hvornår Helfride er født. Og i hendes dødsattest står der, at Helfride er født den 10. august 1885 i Frederikshavn. Til dag 4, og i dag har vi så fundet ud af, hvordan familien den blev forsørget, efter at Helfride bliver enke. Og Helfride bliver understøttet af kommunen og får hjælp den vej. Og mere ligger der sådan set ikke i det, og det vil vi undersøge lidt nærmere i morgen på 5. dagen. Ja, goddag. Så er det så ved at være slutningen på det her sjove eventyr, vi har været i gang med at undersøge. Og nu er vi ved at være ramt dag 5. Og her på dag 5 har vi fundet ud af, at Frida har fået undersøgelse til sin børn. Og startet med at få undersøgelse fra den første 10.33 til den første 4.1943. Og her Frida startede med at få en undersøgelse på 51 kroner om måneden. Og det er indtil deres 10 helt op til 5 kroner. Det var lidt det, vi havde at sige om det, og ja, vi må have.